Hej, det er Yvonne fra Danmark. I dag er det kulturnatten. Kulturnat fredag 10. oktober. Over hele København laver de alle mulige arrangementer. Og nede på Højbroplads, der laver Miljøministeriet en hel masse sjove ting. De har sat 2 kæmpe tipi-telte op fra Lapland. Og de laver en hel masse sjove ting. De har lavet en kunstig skov på Højbroplads. Så der går jeg ned nu. Og så tager jeg lidt forskelligt, hvad jeg ser, hvad jeg synes. Altså, fotografere, ikke?